Så sidder vi her på landevejen på Mallorca. Jeg sidder sammen med Kasper Stellerup. Se, her er en vinker. Han er rigtig godt humør i dag. Ja. Solen skinner, og vi er glade. Vi er ude vores 60 timers rulletur i dag. Med hviledag i morgen, så skal lige høre, hvordan Kasper han har det med benene. Hvordan har benene, Kasper? De er glade. De er glade? Ja, det går godt. Vi har haft 2 dage med lange ture. Sådan semi-lange. Over 3 timer. Hvordan synes du det gået? Jeg synes, første dag var det rimelig, der skulle vi lige i gang. Det var ret hårdt. Så er det bare blevet bedre og bedre. Det er super. Fantastisk. Ja. Kasper han er ved at komme rigtig god form her. Vi cykler jo på Mallorca-turen herovre. Så hvad har du planer for i år, Kasper? Hvad er de første stævne? Det er næste weekend. Så skal jeg køre Europacup i Belgien. Belgien? Ja. Og så kører de andre drenge. Glæder du til det? Ja, det bliver mega fedt. Ja. Hvem er du skal afsted med? Emil Weiss, Mikkel Jensen og Ditte og Geil. Det er en fed tur, hva'? Ja. Er du ved super form til det? Ja, jeg er godt på vej. Det var, jeg tror, det var dernede, hvor jeg vandt i tidernes morgen. Skal du ned og gøre det efter? Det bliver fedt. Det er målet. Ja, det er fedt stævne. Det skal du glæde dig til. Så har du mere træning i dag? Ja, vi skal ud og løbe lidt. Nej, ud og svømme lidt hedder det. Ja, du er ude og løbe i morges. Vi har en svømmetur senere. Ja. 4 km. Det bliver dejligt udendørs. Ja. Så vi kan få noget sol på vores blege kroppe. Nemlig. Så det var det. Første interview med Kasper Stellerup her fra Mallorca. Nu må vi se, om vi kan fange nogle flere senere på turen.